Har I prøvet at lede større forandringsprojekter eller udrulle nye strategier, så ved I, hvor krævende det er. Løft er et konsulentfællesskab, som rådgiver inden for strategi, forandringsledelse og kommunikation. Det er vores mission at klargøre jer som ledere, så I kan gennemføre forandringer med succes, uden at miste retning og flyvehøjde. Forandringer skaber nye muligheder, men også uforudsete situationer. Det gør det ekstra udfordrende at lede, navigere og kommunikere. Det er her, vi kan hjælpe. Løft har base i Taarbæk. Vi tager afsæt i rammer, vi selv holder af. Rammer med andre muligheder end det kendte kontormiljø. Når vi bruger naturen i vores arbejde med jer, får vi adgang til et rum, der inviterer til tryghed, fordybelse og samtale. Jeres udfordringer er udgangspunktet. Fokus er på helheden og sammenhænge, og de detaljer, som flytter jer derhen, hvor I skal. Vi udfordrer jer, så I bliver skarpe på ambition og prioritering. Og vi hjælper jer med at omsætte strategi til handling og til fortællinger, der engagerer jeres medarbejdere og verden omkring jer. Vi er optaget af, at resultater bidrager bæredygtigt til det store billede. I samarbejde med jer skaber vi det løft, der sikrer værdi, retning og fremdrift.